Hej, jeg vil gerne lave en video, som er til en sanger, som hedder NA, hvor jeg fortæller, hvad jeg synes om ham, og hans musik, og ja, jeg synes, du er sød og god til at synge. Jeg kan godt lide musik. Jeg synger stadig sammen med min bror, men ja, men det var rigtig god musik, og det var også rigtig sygt. Ja, jeg har godt nok skrevet med dig, men aldrig rigtig set. Ja, jo, præcis. Ja, men måske en eller to gange. Så. Men måske kommer til at se dig igen. Jeg ved det. Øh, så, ja. Det er så en video, hvor der kun er et navn. Jeg lavede en video før, hvor det var til mine venner, og så lavede jeg en til dig. Så, ja. Så, jeg håber, du kan lide den. Ja. Så, godt for at se. Og ja, ha' det godt. Hej hej.